hedder Natalya Tarankova. Og jeg vil gerne fortælle lidt mere om min ophørelse fra Experimental Photo Festival. Altså, det var også min første gang, jeg havde været der. Ja, og jeg så det bare på Instagram, og så syntes det så som ret fedt ud. Men jeg var også lidt generet i forhold til, at jeg skal tage det ned alene. Fordi jeg kendte jo ikke nogen i forvejen, som skal også dernede. Og jeg var også ikke særlig indfaret i alle de fototeknikker. Men ja, hvis du er ligesom mig og er nysgerrig, men generet, jeg kan kun anbefale at gøre det. Fordi det, jeg oplevede på festivalen, det var en fantastisk fællesskab af alle de kunstnere, der, som tager det med. Alle kommer for at deles med deres erfaring, med deres teknikker, med deres eksperimenter. Der findes masser af forskellige workshops, du kan vælge imellem. Og de er sådan meget hands-on, så du vil lære teknikken fra starten til enden. Og det er faktisk lige meget, hvor meget du kender i forvejen til det. Og så det er også sådan noget fed kombination af læringsproces som dagen. Jeg er jo efter fest om aftenen. Så ja, det er en blanding af læringsproces og ferie i Barcelona. Og jeg synes, det kan ikke blive bedre end det. Så jeg glæder mig til at tage dig med i år. Og jeg håber at se dig også i Barcelona. Ja, vi ses.